Jeg sætter lige over på video. Hvis du skal sgu ikke sidde og lukke øjnene, for det kan godt indgælde sig. Vi fik kastet. Ja. Det var da utroligt. Hvad? Det var da utroligt. Ja, den sidder lige stille og lukker øjnene indimellem. Jeg kan se, at det er dumt. Nej. Lad nu være. Jeg histe den. Gud, hvor længe det kan gå. Det er stillingskrig, så vi rykker lidt hver gang. Den sidder fuldstændig uanfægtet. Det er godt kontakt. Den har vist før fået ind på hovedet af en kat. Jeg er bange for Vil du sige mig, hvem rykker du? Er du krydset? Kravl den helt om i hjørnet? Ej, ved du hvad? Til det. Kom du herop igen, ven. Ja, det kan betale sig ret efter sådan en dum kat. Nej, det kan jeg ikke bruge krudt på det, vel? Nej. Sidder du og håber på, at der lige falder en enkelt kotelet ned, eller hvad? Nej, sidder du og håber på, at der falder lige en kotelet mere ned? Ja, skal alligevel holde øje med bagdøren. Kun komme en kat. Gudi. Sidder hen og taber noget hele tiden derovre. Hva? Tilde. Får du lige hævet lidt land ind mellem? Ja, får du hævet lidt land ind mellem? Ja. Tilde mus. Så er du. Hvad? Ja, videokør. Nå.